Brølchen. Og god aften. Det er lidt over 11. Jeg er indtaget, at jeg var gået til seng, det her. Jeg kunne sove lidt over 4 timer i nat. Fra klokken lidt over 4 til 8:45. Jeg har som endt sat mit vækkeur til at ringe igen. Klokken 8:45. Mit vækkeur har stået til klokken 9 lang tid. Men nu skal jeg prøve at komme lidt op. Jeg skulle selvfølgelig have stået op 8:30. Så jeg vågner i 12:30, men det må vi gøre til sommer. Men jeg tror stadig, jeg er lidt forkølet, men jeg føler mig ikke helt frisk. Men det er også fordi, der er simpelthen så iskoldt hele tiden. Jeg har blæst, jeg ved ikke, flere uger og måneder, og det er bare blæst iskoldt. Og det er en gammel lejlighed fra 50'erne, jeg bor i. Der er altså lidt træk på vinduerne, specielt sådan noget kulde. Det er også derfor, det her boligafdeling skal også renoveres. Jeg tror, at de vinduer her, de har været skiftet ud en gang i 1980'erne. Altså de vinduer, der sidder i min stue og køkken her, der er så ikke nogen fra 1950'erne. De har været skiftet ud. Men jeg har tænkt på lige at tage noget natmad-agtigt. Jeg har selvfølgelig også bare taget guldkorn, men nu har vi også brød. Jeg er ikke sulten, men lad os gøre det. Jeg holder mig hjemme de næste, fordi jeg føler mig forkølet, jeg har nyser, og jeg har så også været, jeg har været mega proppet Netto går aftes. Der kunne være meget nemt at have været virus. Jeg var nede i Netto mellem kl. 10 og 11 og filme for sjov skyld. Der var rigtig mange mennesker, flere hundrede mennesker der, og der har været rigtig mange mennesker også der. Meget vel har været noget coronavirus i den butik. Så jeg forkøler Sundhedsstyrelsen. De siger også, at folk, der er forkølet influenza, er født til syge. Jamen, de skal altså blive hjemme 14 dage, fordi de må gå ud fra, det kunne godt være en coronavirus. Fordi symptomerne for en influenza og corona kan godt sådan minde det samme, tror jeg. Men jeg tror nu altså, sådan en coronavirus er meget mere slem. Det ved jeg ikke, men nogen har jo sådan milde symptomer. Nej, de har vist hoste og høj feber. Hoste og høj feber er vist tegn på coronavirus. Og dårlig mave og stakåndighed, men du kan ikke rigtig se, det har jeg jo. Jeg har det der, ikke stakåndighed, men jeg har, kan være svært at trække vejret, fordi jeg er mega overvægtig, jeg har røget 30 år, så. Jeg kan også høre nogle gange, jeg puster og stønner. Det gør jeg jo hele året, så. Men at de siger, det er kun dem, som føler sig syge. Så skal ringe til sin egen, dem der er syge og vejrtrækningsproblemer. Altså fordi man ligesom som mig, man bare føler sig lidt småforkølet og næsen løber. Og man er ikke sådan set kritisk, så skal man altså ikke til at ringe til sin læge og sige, at man skal have en coronavirus-test. Der er rigtig mange, der får det der. Og dem som har milde symptomer, de skal bare blive hjemme, tror jeg. Det er sådan der. Yes, lad os gemme mit mælk, for det kunne jeg bruge til mit guldkorn. Jeg kommer så ikke ud sådan næsten de 14 dage. Jeg skal bestille sådan en ekstra harddisk. Det kommer jeg nok til den her måned. Det kan jeg jo gøre om 10 dage. Det tager jo ikke mere end en dag. Det tager jo ikke mere end en dag før sådan en pakke kommer. Yes. Jeg har faktisk kørt 4 liter mælk med hjem. Det kan godt være, at jeg skulle tage 6 liter. Det tænker jeg ikke lige på. Yes. Jeg har 3. Men lad os lige gemme det til mit guldkorn. Jeg har nemlig et par guldkorn her også. Så lad os få guffet det der guldkorn. Men jeg bare hoppe
i seng og se Netflix. Jeg ligger stadig og ser den der Chilling Adventures og Sabrina. Jeg er på sæson 3. Jeg har vist en 4-5 afsnit tilbage. Det er rigtig god, synes jeg. Jeg skal bare drikke noget vand til for at spare på mælken. Jeg har en boller i karry, som jeg købte lige igennem. Den måske. Jeg har også optaget sådan en tykstofbøf. Men den vil jeg lige stege i morgen. Og så vil jeg lige koge noget ris. Og så bliver det bare ketchup. Jeg er allerede lav med penge. Det vil jeg også blive de næste 2 måneder. Så lad os prøve at strække det hele. Jeg har 5 dåser. 5 dåser brun sovs. Jeg skal også vente, det ravioli kunne jeg faktisk godt lide. Det kunne jeg godt have lavet til natmad. Skal jeg ikke sige, at de her nok her. Yes, så kan jeg spise den der tyndstegs filet i morgen. Lige smide den på panden, og det er faktisk perfekt for 4 stykker, min mor. For nogle måneder siden, hun havde med til mig. Og min mor fylder snart 75 år. Jeg tænkte så måske at kigge forbi næste uge på farm. Jeg har faktisk sagt, at jeg er forkølet, og jeg er gået sådan selv i situation. Men det må jeg finde ud af, altså, så længe jeg går og nyser her for køl, så skal jeg også tænke på, min mor er jo fylder snart 75, så skal jeg heller ikke være. Så hvis jeg har et eller andet, skal jeg jo ikke smitte. Min mor har faktisk også været syg. Hun har vist lige været for kølet og hostet og alt muligt mærke. Hun kunne også godt have noget, så omvendt skal hun jo heller ikke komme her og smitte mig. Hvis hun nu har haft en forkølelse. Det er sket en gang før, min mor har været her. Hvor hun har været influencer eller andet, som faktisk smittede mig. Jeg lå syg en hel uge med influencer en gang nogle år siden. Min mor kom og været syg. Det er nu meget normalt en gang om året eller sådan noget, man der får influencer og syg og sådan ting, der er meget normalt. Men en underlig dag har det været. Torsdag var alt det der pressemøde i går med statsminister og sundhedsminister og alle de der ting og skoler, det hele lukker ned i Danmark. Og så altså, kommer jeg ned og til NATO, det virker som 3. verdenskrig var brudt ud, folk. Panik, tømmehjem, det som der er bestillet af, der var lidt panikshopping går aftes. Og der har været mange, der har shoppet formiddags, flere hundrede mennesker. Har vi stået og ventet foran supermarkedet morges mange steder. Men det vil stille sådan mere af her til i eftermiddag aften. Men er denne epidemi altså først lige startet? Ja, der kan blive 100.000 vis af smitte. Det er flere millioner smitte. Alene i Danmark, derfor det er jo nemt nok for de der ministerer at stå og sige, at der er masser af fødevarer. Jamen, det kan da godt være, at der er masser af fødevarer nu. Der er der måske ikke om et halvt år, hvis 3 millioner mennesker i Danmark er smittet, og flere millioner mennesker er syge. Så det hele vil gå i stå. Hvis der er flere millioner, der bliver smittet. Men at sundhedsmyndighederne, de regner med, at det er sådan en form for influenzaepidemi, så bare topper her til april, maj måned, så skulle den bare forsvinde sådan af sig selv her til sommer. Så det tror jeg ikke lige, at man skal regne med. Der er en ny virus, de ikke kender, så de kan ikke bare gå ud fra, at den opfører sig som en influenza-virus-epidemi, som bare forsvinder om foråret og kommer igen om efteråret.
Så. Altså, det tager selvfølgelig noget tid, inden sådan virus stiger fra få 100 til et par tusind til flere millioner, det gør det. Stiger jo ikke fra få tusind til flere millioner på 14 dage. Det gør det jo ikke, så. Men hvis det lige pludselig stiger mange tusind hver dag, og 5-10.000 hver dag, så går der altså hurtigt. Så jeg tror, at regeringen er villig til, at de der skoler, der er lukket, det bliver nok bare forlænget. Det gør det, og det kunne være, at jeg skulle lave en coronavirus-video om det. Det er min natmand. Han har ikke været længere i kvarter. Yes, kom.